Ny t-shirt, 150k subs, kan kun fås indtil nytår på versinger.com. Fingeren siger, at vi skal tegne, så lad os komme i gang med at tegne det, som fingeren siger, vi skal tegne. Og så er det tid til at kæmpe. Here we go, kør afsted og angrib. Oh! Critical hit, og vi har svidet modstanderen fuldstændig igennem her i Drawjoust. Og vi kan se den næste modstander heroppe. Han har en kæmpe økse, som han har tænkt sig at choppe os i hovedet med, måske. Så lad os lige få tegnet noget, der i hvert fald lige kan beskytte os. Hvis vi nu bygger et lille tag sådan der. Men vi skal have tegnet noget mere, sådan så vi ikke har... Og jeg skal vel også sidde sådan der. Jeg har ikke meget mere ink tilbage. Okay, lad os prøve at fight den der. Jeg sidder stadig derinde. Den er stadig god. No! Vand vi! Jeg tror, vi vandt! Det lykkedes os at få smidt ham ud alligevel. Men det så ud til, at det gik kørt fuldstændig galt et eller andet sted. Det går godt fuldstændig galt, men prøv lige at se. Kæmpe svært, vi har. Men vi har også mulighed for at opgradere. Vi kan få mere blæk til at tegne en endnu federe bil. Eller mere power, eller mere health. Når det er, vi har ikke mistet noget health overhovedet endnu. Så det kan godt være, at vi slet ikke skal have det. Lad os få noget mere ink, så vi har mulighed for at tegne nogle flere ting. Og mere power. Sådan der. Så er der godt med, at vi har råd til mere power. Endnu mere power. Vi får nogle mega eller et eller andet. Men hvis du nogensinde har stukket nogen ned med et spyd, så giv lige den her video et like. Den der trekant, vi fik tidligere, den så ud til at være meget god. Men vi skal altså også lige undgå, som sagt, at blive gokket oven i noget. Så hvad nu, hvis vi laver et hus? Sådan der. Ja, der er ikke mere blæk alligevel. Så lad os prøve at tage den her bil her. Ja, den står godt, og han sidder helt deroppe. Og så lad os køre hen i ham. Sådan der. Så fik vi smadret ham, og han er faldet ned på jorden, og han er ude. Dommerne, de ringer med klokken, ding, ding, og så er han dømt ude. Endnu en victory til V-man, men prøv lige at se det dødningehoved, det er der. Betyder det, at der kommer en boss på et tidspunkt? Vi kan i hvert fald opgradere vores power endnu en gang, og vent, hvad er det for en hjelm, der er der. Lad os kigge på det, find ud af... Vi har mulighed for at få nogle andre hjul. Jeg skulle ikke have brugt mine penge, mand. Jeg havde mulighed for at jeg kunne købe alle mulige ting og sager. Jeg mangler penge til at kunne købe alle mulige ting og sager på min bil. Vi kan få en meget fed bil, hvis det er det, vi vil. Man, det vil vi ikke. Vi vil hen og nakke Attila. Attila, vent, vi har fået den gempeskål op foran. Okay, den skal vi bruge mod Attila. Men først og fremmest skal vi i hvert fald lige have tegnet noget, vi kan køre på eller sidde på her. Og et lille skjold sådan der. Så er der beskyttet mod Attila. Og vi kan få en weapon boost. Lad os lige prøve en omgang weapon boost. Here we go. Vi har skålen, vi har det helt klart. Vi har weapon boost. Præcis, der er ild i vores fag. Åh, nej. Please, lad mig komme tilbage. Det er jo lige ved at køre ud. Men vi stak ham i smad. Det var lige ved at gå fuldstændig galt. Men vi vandt heldigvis alligevel. Han valgte at køre ind i vores spyd til sidst. Det kunne have gået galt. Men okay, vi har en kanon nu simpelthen. Vi har en kanon, som vi kan bruge til at springe om i luften her med. Og det gør vi ved at tegne vores lille sæde her. Færdigt. Vi skal have noget mere ink, og det bruger vi til lige til sidst for at lave beskyttelse. Jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at gå det her. Sådan, vi kan skyde ham, og vi kan smadre ham. Sådan, ja, sådan skyde noget mere. Skyd, smadre. Vi skubber ham helt ud. Vi skubber ham bare ud af banen i stedet. Ligesom jeg var ved at køre ud af banen, så skubber vi ham ud af banen. Sådan der, og så vandt vi. Og næste modstander har et kæmpe svær, ligesom vi har et kæmpe svær. Og vi kan tegne næsten det samme som ham. Men vi tegner også en beskyttelsesvæg også. Vi tegner to beskyttelsesvæg. Okay, det var så ikke de to beskyttelsesvæg. Time to fight. Vi behøver ikke noget weapon boost, fordi jeg splatter ham bare fuldstændig ud, og han sidder fast oven på vores sværd nu. Det går mega godt med modstander, men prøv lige at se et kæmpe hjul, vi har fået hjemme bagved. Vi ligner i hvert fald ikke den her modstander, der er lige her. Vi skal have gjort, så det der kæmpe hjul er en kæmpe fordel for os. Og hvad er det, han vil med det der stikker frem der? Jeg ved ikke, om det er, fordi han prøver at ramme os, men hvis vi nu laver sådan en beskyttelsesting her, kan den, der virker den ikke. Og sådan en, sådan, så vi fanger den ned under, og så kan vi stikke ham lige i smasken. Og så lad os ellers se, om min taktik den virkede, om det er en god strategi. Og ja, sådan der. Vi har mere power end ham. Og prøv at se der, hvordan han vælter ud over vandet. Han kan jo ikke køre. Han flipper bagud og ud i vandet. Sådan der. Endnu en sejr i huset mod ham her. Men ham her, prøv lige at se. Apple, han sidder rigtig højt op på sin joust der. Og vi skal forhindre i, at han kan komme ned og bonk os oven i hovedet. Så derfor bygger vi sådan en dome her. Og sådan der. Og vi skal også lige have mulighed for at sidde på den naturligvis. Vi giver vi lige en lille horn i panden, som var det en enhjørning af en art. Og så er vi ellers klar til at fight ham. Og stik! Åh, det var vildt lige bare stik, og så røg han igennem. Oh my god. Jeg var lidt bange for, at vi måske også kunne blive bonket i hovedet med hans vær. Men 230
50 guldmønter har vi efterhånden. Og lad os få opgraderet vores ink. Kling, kling, ink. Så har vi lige brugt 100 på det i hvert fald, og så kan vi med mere power. Igen, jeg behøver ikke mere liv, fordi jeg har ikke mistet noget indtil videre. Derudover så har vi faktisk et rigtig stort hjul op foran, og det skal vi altså lige have sikret os noget imod. Sådan der, vi har masser ink tilbage i den her omgang. Så derfor kan vi bygge en beskyttelsesdom. Okay, vi beskytter bare sådan en lille bue der. Jeg havde ikke, fordi jeg havde tænkt mig, at troede, jeg kunne bygge en hel dome der. Det er tid til at slås. Og stik lige smasken. Han rørte os næsten. Men vi fik ham alligevel. Og er det efterhånden ved at være tid til på... What? Jeg kan ikke engang... Skytower. Hvordan skal jeg kunne kæmpe mod... Okay, jeg skal i hvert fald have noget mere power opgraderet det. Det der, jeg aner ikke, hvordan vi klarer os mod det der. Lad os bygge en dome sådan der. Og så sådan der. Og så sådan der. Og så lige forbinde dem også sådan der. Det ligner et nøglehul, eller nej. Det er super godt. Lad os lige få den top på der. Sådan der. Det skal nok blive godt mod, hvad det her altså end er. Det er en boss, eller nej. Jeg skal ikke miste mit våben. Kan jeg sådan der. Kan jeg skubbe ham helt ud? Det kan jeg ikke, fordi der er ikke nogen mulighed for at skubbe ud. Og så er der fart på. Nej, jeg skal ikke vælte. Jeg er bange for, at det her... sådan der. Okay, it's good. Ødelæg mere af ham, indtil han falder helt ned. Kom så, boss. Kom så. Ja, så nu ligger han hernede. Og så kan jeg stikke ham. Ja! Yeah! Critical hit! Leonia, man er fuldstændig død. Bossen er besejret i den her omgang. Han tog faktisk rimelig cool ud. Den allerførste boss er nede med nakken, og vi får en masse penge. Et svær, jeg har fået af det. Hvad er det her for en vogn, han har? Den ser godt nok crazy ud. Men jeg kan jo også opgradere mit power med de penge, jeg har med eller. Vi kan gå ind og så se, hvad kan vi købe og ting og sager. Jeg prøver at se, man kan gøre nogle forskellige figurer herinde. Hvorfor har jeg sådan en rød næse? Jeg risikerer bare, at folk skriver Værsinger.dot ned i kommentarerne, når jeg har sådan en rød næse, der bare viser vejen hen til, hvem det er, man skal køre ned. Men vi kan også bruge pengene på nogle seje hjul. Jeg gad faktisk godt have de der hjul. De koster 2.000 guld. Jeg har kun de 150. Så vi må vente med at købe nogle af de ting, hvis der er, jeg vil gerne vil have nogle af de ting. Og så skal vi prøve at se, hvad vi kan gøre for at besejre ham der. Vi kan i hvert fald bygge vores vogn her, som vi altid plejer at gøre. Og bygge en dome. Næsten en dome. En lille dome der. Sådan der. Jeg prøver. Han giver skade på mig. Nej, jeg skal ikke vælte. Han er væltet til gengæld. Hallo, dommer. Dommer, han er væltet. Han har slået hovedet. Yes, man. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at vi vandt, fordi han havde de der bolde med pigge på. Men vi vandt alligevel. Jeg har ikke vundet en eneste gang indtil videre. Og nu har jeg en ramp på. Trekantskonstruktionen, den sikrer vinder hver gang. Og så lige en lille dut der ovenpå. Okay, den så... Okay, med rampen. Så med fuld fart, så kan vi... det var ikke det, jeg havde regnet med. Jeg havde regnet med, at vi kunne gøre sådan her med rampen, og så vende ham. Og så tippe ham. Og så måske... Nej, han skal ikke op til os. Nej. Væk med ham, dommer. Sådan, vi kører oven i ham. Sådan der. No, hjælp, dommer. Okay, det kan godt være, jeg væltede ud over, hvad jeg havde bagefter, men han døde, inden det var, så vi vandt naturligvis. Stadig fuldstændig ubesejret her af Værsinger, vil jeg bare lige prøve at påstå en gang. Og det er ikke bare en påstand, det er faktisk 100% sandt. Og selvom jeg tror, det var en anden runde eller sådan noget, jeg var lige ved at bakke ud i havet. Så lad os se, om vi kan bygge et eller andet lidt anderledes den her gang. Sådan der, så er det i hvert fald en konstruktion, og sådan der er der nok til, at vi lige kan lave sådan en hel hule her. Det ser vi sådan ud, at vi har fået lavet os en helt mærkelig hulebil her, og den... hvordan den... Men når den kørte frem, og så blev den bare slicet, stak astronauten i. Han var den forkerte måne, han landte på. Der er kun plads til mig på den her planet, og lige nu har vi 458 money. Men nu har vi faktisk lidt et problem, og det er, at vi har en med meget lang spyd og en skovl, der kan få os til at rampe henover. Men så har vi også til gengæld et skjold, og det har jeg ventet længe på, vi kunne få. Jeg anede ikke, man kunne få det, men jeg har ventet længe på det. Og så kunne jeg godt lide den konstruktion, vi havde før, hvor den bouncede en lille smule. Men det kræver, at vi lige bygger sådan en vogn her. Og så har jeg den her hale her om bagpå. I tilfælde af, at vi begynder at tippe bagud, så kan vi tippe den anden vej. Så lad os se, hvordan den her fighten kommer til at forløbe sig. Kan jeg nå hen til ham? Jeg kan ikke nå ham. Okay, hvis vi bakker tilbage og prøver at se, hvordan jeg bouncer her. Og så bouncer... kom. Er det nu? Er det nu, min første sejr ikke kommer i hus? Jeg er lige ved at tippe på hovedet her. Nej, hvad sker der her? Det går... Ja, den der bagind, jeg har, den er rigtig god til at redde mig. Den har reddet mig så mange gange indtil videre. Kom så her. Kom. Ja, sådan der. Jeg fik ham der. Jeg vidste, at jeg lige skulle lige stikke ham lige en lille smule der. Vi stakker mig så fast på spydet stadig. Der er frokost på min regning. Amerikaneren sidder... Er det burger, eller er det Pokemon Balls? Jeg kan ikke se helt, hvad det ellers skulle være, eller sådan nogle makroner. Sådan. Han har i hvert fald en kæmpe økse, som ligner, han godt kunne tænke sig at choppe mig oven i hovedet med. Det skal vi forhindre ham i. Og det gør vi ved at bygge en bil her, som ingen nogensinde har set, hvad jeg bygget før. Jeg ved ikke, hvor godt det her bliver. Jeg prøvede at bygge noget nyt og noget anderledes, men...
det blev faktisk rigtig godt. Fordi han kunne ikke finde ud af at bygge sig selv i beskyttelse der. Han har en pavehat på. Paven er død. Jeg gider ikke sige det. Der er sort røg oppe i skorstenen. Hvordan i alverden har han fået sin økse helt derop og får lov til at tage en tid i beskyttelse der? Okay, vi bygger beskyttelsesrum sådan der. Så er der 100% beskyttelse i hvert fald. Så bygger vi lige sådan der, og så gør vi sådan der. Og så, det er måske ikke 100% sådan, som jeg havde forventet, det ville blive. Men det må være, være godt nok det her. Vi har en bouncybil her. Sådan der. Vi er ovenpå. Hvis jeg kan komme lidt tilbage, så kan jeg stikke ham, hvis jeg kommer frem. Ja! Yeah! Jeg var 100% sikker på sejr der. Jeg var aldrig nogensinde i tvivl. Det var bare lige at choppe hans økse af, og så choppe ham lige i hovedet. Og så er vi ikke nået dertil, hvor vi kan bruge 500 monies på at få endnu mere blik til. Men hvorfor skal jeg sidde her foran? Til at sidde op foran. Det er lidt irriterende, ved at bare sige, hvorfor du. Det kommer til at blive et lille problem, fordi ham der, han har noget, der stikker rigtig langt frem, og jeg sidder rigtig langt foran. Hvilket betyder, at vi bliver nok nødt til at tænke på, at vi skal have meget bagvægt nede bagpå, og sørge for, at vi ikke vælter, når vi kører baglæns, så vi er nødt til at have den der. Men vi skal også have noget beskyttelse, og det bliver nødt til at være den der. Jeg håber ikke, han kan stikke for meget igennem. Og så kommer vi kørende her. Vi tog ham i første hug. Jeg havde faktisk lidt forventet, at vi var nødt til at skubbe ham ud til allersidst. Men vi tog ham. Vi stak ham ned. Og det samme kommer vi til at gøre med ham her, den næste her. Fordi nu laver vi en konstruktion, som aldrig har set før. Bobblebil-konstruktionen. Med bagstopperen. Allerstørste opfindelse nogensinde. Jeg glemte faktisk at sætte noget til sædet. Men okay, vi sidder stadig inde i bilen. Vi tumler lidt rundt ind i bilen. Det er ikke skønt. Nej, det var den første. Nej, fordi jeg glemte det til sædet. Det var den allerførste gang, vi tabte. Det første loss, vi har fået her. Oh my god. Wow, et svær, vi har fået til gengæld den her gang. Okay, jeg har glemt alt om det, der skete før. Vi er good igen. Sådan der. Lad os bygge en, sådan så vi har noget at sidde på sædet her. Og en lille bagstopper. Bare en lille bagstopper. Skal vi have testet det her? Prøv at se her. Vi stikker ham bare lige. Bum. Jeg havde set den. Den var klar til at stikke ham lige med det samme. Men er det ikke på tide, at vi lige får byttet nogle af de her bobler, der er, vi bygger, altså når vi laver den her, og vi lige skal sørge for at sidde til os. De blå bobler. Lad os få opgraderet. Hvad er det? Er det død? Det er dødningehoveder. Lad os få nogle dødningehoveder bobler her. Også lige en bagstopper. Bagstopperen er altid god. Sådan der. Så sidder jeg her og klar til at stikke ham. Han prøver at stikke mig. Han har sådan en, hvor den falder lidt ned. Og sådan der. Jeg vidste, vi ville stikke ham. En ødelagde lille smule af vores bil, skal vi bare lige huske på. Så ja, han var ikke sød. Endnu en kæmpe sejr. Hvad i alverden? En telebob? Hvad er det der? Det er kæmpe. Okay, lad os lige bruge alle vores penge på health. Okay, ikke alle pengene. Power. Sådan har vi råd til. Vi har mere health. Så har vi ikke råd til flere ting. Jeg har brugt alle mine penge. Vi havde eller 100.000 millioner. I stedet, så lad os lige få lavet en bil her, så vi får sikret den her. Og så ved jeg ikke, hvad der er med ham der bossen der. Men jeg mistænker muligvis, at det er en god idé, hvis vi får flere lag heroppe ovenpå. Hvis han skal stikke os op fra. Ja, det er det, han skal. Hvad har han tænkt sig at gøre der? Okay, vi fik stukket ham en lille smule der. Faktisk, når han er på vej ned der, så kan vi måske godt gøre noget ved ham. Eller vi kan få ham til at vælte fuldstændig ved at ødelægge hans tårn her. Han skal ikke få tæt på med sin økse der. Så kom her. Der falder masser af den her boss, den her teleboss. Hvad i alverden? Nej, han hugger jer. Så tip, stik ham noget mere. Jeg får flere penge, jo flere hans balloner, jeg får sprunget her. Sådan der, så kan vi få lov til at stikke hans balloner her, så han kan få lov til at tippe ud her. Dommer, hvordan kan man få lov til at hænge der? Jeg kan jo ikke vinde over ham, når han bare hænger der. Men ja, nej, sådan der. Ja, det var lige det, jeg ville. Sådan der. Sejren tæller. Rank up. Vi fik endnu et win i den her omgang mod endnu en boss. Let's go. Okay, og så lad os prøve at måske kopiere modstanderens bil her. Ham der ser ud til, at han har... Okay, han har meget mere ink, end jeg har. Jeg blev nødt til at lave en lille version, som ikke engang er forbundet helt. Det var en fin kopi, og jeg har en kæmpe økse, og han har et spyd. Det er faktisk ikke så godt der, fordi han kan stikke igennem. Okay. Det er fair nok. Vi gør bare sådan her i stedet. Ud med ham. Jeg har mere power end ham. Farvel. Så er det ligegyldigt, hvem af os, der har den pæneste bil. Og hvorfor er det, mit svær har piercinger? Det er en lille smule mærkeligt, hvis du spørger mig. Men lad os prøve at bygge et trekant af bil her. En lille beskyttelsesboble ovenpå. Og en. Jeg har ikke mere ink. Så der er ikke mere. Vi skal bare fight en gang her. Og se, om vi kan stikke igennem ham her. Der er en lille Chinese hat. Det kunne han godt. Han blev i hvert fald stukket. Han er møgsur over, at han har fået et svær lige ind i brystet.
Det bliver lidt svært at kopiere hans vogn. Ikke fordi det er en kæmpe bue og helt vildt meget ink, men mere fordi, at jeg har et kæmpe hjul om bagpå her. Så hvis vi nu bare bygger sådan en stille og rolig vogn her, ikke? Og så har vi sådan en, der hjælper os med ikke at tippe for meget forover, fordi det virker som om, der måske ikke kan godt, hvis vi kører og begynder at bremse og, så, og sådan noget, ikke også? Og så har vi en lille smule ink til også at bygge en lidt beskyttelse på os. Det er altid en god idé. Hvorfor har jeg sådan en gigaspyd, han har sådan en lille minispyd? Wow, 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 wow. Han har taget vores dims. Vi skal der! Jeg prøver at se, om jeg kan få lov til at vi skal lige væk med hans ballon der. Oh, no, no, no. Jeg har meget længere spyd end ham. Der, stik! Ja, jeg var ikke i tvivl om, at vi kunne stikke ham i, lige i mausen. Men endnu en gang har vi fået en kanonkugle ovenpå. Jeg er vild med det der kanon, og det er sådan der. Lad os lige bygge sådan, så vi har den. Og så bygge sådan. Okay, det er ikke så godt det her. Jeg mistænker lidt, at vi har mulighed for at risikere at vælte. Så derfor har jeg lige bygget nogle stopper og foran og bagved. Og så kan vi ellers bare begynde at skyde. Skyde ham. Sådan der. Ja, skyde. Ja, vi skyder ham af. Hallo, dommer. Han kan da ikke få lov til at ligge dernede, dommer. Dommer, han ligger bare nede på jorden. Hvordan kan han få lov til at køre videre her? Jeg bliver fuldstændig skammet her. Og jeg bliver ved med at skyde kanonkugler. Kan jeg få stoppet de her kanonkugler? Jeg mistænker lidt, fordi han får lov til at ligge oven på mine kanonkugler. De her kanonkugler er rigtig irriterende. Sådan der. Det lykkedes. Endelig fik vi mast ham ned på jorden. Og smadrede hans hjelm, så han blev smasket. Det der, det er en konstruktion, jeg godt kunne tænke mig at kopiere. Så hvis vi lige har sådan en lille boble, vi bor inde i. Og så sådan der, og sådan der. Det må da være perfekt. Vi har masser af ink tilbage, egentlig, hvis det var. Den der, det er noget af en kampvogn, vi har her. Den er klar til at smadre ind i ham her. Jeg var faktisk lidt bange for det, fordi han poppede en boble lige der. Men han blev smadret af morgenstjerne, og nu sidder han fast, som var han et klump lim. Indtil videre har vi bygget næsten alle tingene, men hvad nu, hvis vi bygger en lille rompe? Jeg tror, vi har fået bevist indtil videre, at vi kan bygge næsten alt os i en vinde, men hvad nu, hvis vi bygger en rampe ud af boblerne? Og prøver at få ham til at køre hen over os her, så vi har, at han flyver ind over her, medmindre det lykkes os at stikke ham først. Så kom så her. Kør over min boblermarker. Hvorfor kører han ikke over min bobler? Jeg har jo mere power end ham. Jeg skubber ham jo bare ud i havet. Hvorfor hvis han ikke kører? Hallo? What? Okay, hej, hej. Og så kommer firkanten mod trekanten her. Hvem vil... Det gjorde trekanten. Det var trekanten af vand. Jeg døde for anden gang. Men hvad nu, hvis vi laver dobbelt trekanten? Timeglasset. Kan den vinde over ham her, gutten her? Det tror jeg godt, den kan. Stik. Det var utrolig nemt lige at vinde den fight i hvert fald. Timeglasset er 100% sikker. Men vi tabte med firkanten. Vi bliver nødt til at prøve at se, om vi kan vinde med firkanten. Problemet er bare, våbnet er deroppe. Og jeg sidder dernede. Så jeg skal på en eller anden måde have min våben til at smadre oveni. Jeg skal helst heller ikke vælte for meget her. Okay. Nej. Nu. Okay, det er faktisk godt det her, han lige fik udlagt der. Nej, han fik stukket i stykker. No! What? Okay, jeg skulle have lavet en anden konstruktion. Firkanten, den er ude. Firkanten er helt ude. Jeg kan ikke vinde. Jeg bliver nødt til at lige at lave timeglasset igen, for den er jeg sikker på nok skal vinde. Og den vinder naturligvis også den her fight. For prøv at se her. Vi åbner op her. Gør klar til, at han er fri. Han er fri. Nej, han begynder at springe vores bobler. Sådan der. Ja, sådan der fik han. Dukkede ham lige midt over Uncle Sam. Og ham der, han har da mega lang spyd, men det tror jeg faktisk bliver en fordel, fordi vi har en økse, der hænger ned foran. Så hvis vi laver sådan en der omgang der, så har vi øksen, der hænger der, og så laver vi lige timeglasset toppen. Vi fik ikke lavet timeglasset på den. Det bliver interessant det her. Okay, han er allerede af. Han er af, vi skal bare have ham ned på jorden. Hvordan kan vi få det, uden at det går ud over os selv? Hallo? Okay, vi skubber ham bare ud i havet. Ud med ham i havet, det er ligegyldigt. Og den der arm der med øksen, der bare dingler derude. Det ser lidt sjovt ud. Men det er den tredje boss-tid. Jerry. Jeg kan ikke se, hvordan han ser ud deroppe. Han er deroppe et sted. Jerry, og det ligner, han er sådan en figur, der står ligesom tordenskjold i Roblox. Men hvad vi ved ikke virker, det er firkanten. Så lad os lave nogle trekanter her. Der er en trekant der, og så en trekant mere der. Der er to trekanter lige her. Og kan vi så lave teamglasset? Vi kunne lige lave teamglasset, så er vi klar til at få prikket Jerry med vores trehjulede ben her. Jerry, du er ude af din bil allerede. Vent, lå du ovenpå der, Jerry, eller sad du overhovedet ikke fast? Eller lå du bare ind i din lille firkant deroppe, som ingenting? Jerry, jeg er ked af at sige det. Du er en goner. Det er bare et spørgsmål om tid, før jeg har fået stukket dig. Sådan der. Ned igennem baghovedet, ned i nakken, mand. Det må have gjort ondt. Level 30. Og prøv lige at se der. Level 40. Det kommer til at blive awesome. Men ved du, hvad der også er awesome? Det er, at du klikker på den video lige der, fordi tusind tak, fordi du så med. Kunne du godt tænke dig at se mere af det her? Så husk at like det, hvis du ikke allerede har gjort, og subscribe, og så ellers bare igen klik på videoen der. Vi ses i den video. Hej hej!